Halløj, og velkommen til. I dag, der skal vi fra challenges, og det er lidt forsinket, det ved jeg godt. Men jeg tænker hellere sen end aldrig. Og det vi skal, det er, jeg har klaret lidt, for vi spillede med Saki og Nufi i går, eller i forgårs eller sådan noget. Hvor jeg fik klaret her, at man skal, det der er ikke forklaret, man skal køre køretøj fra Squaredy til Pleasant, den er ikke klaret. Så skulle man collect kogebøger i Pleasant og i Craggy. Jeg samlede en op i Pleasant, og den talte for to. Det ved jeg ikke, hvorfor den gør, men det gjorde den. Og så er det den der hemmelige challenge, ikke hemmelig, det er den ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Den der legendary chest. Jeg kan ikke snakke. Legendary challenge, hvor man skal ramme folk fra længere end 50 meter. Så det er at snipe lidt. Det er sådan noget, hvor man sniper. Bare skyde lidt på afstand med en AR, I guess. Og jeg er stadig rusten. Det vil jeg være længe, fordi lige nu der er besat af Pixelmon. Men det er sådan noget, det er ikke noget, jeg gider optage. Jeg synes, det er sjovt at chille rundt derinde. Jeg tror lige, jeg vil gå ind og finde ud af, hvor den der guld XP-coin er, for den kan jeg godt lige vise på K, altså, hvor den er. De andre dem er lidt ligeglade med, selvom det ikke sådan, altså, de andre giver også meget. Hvis jeg skulle skyde på, hvor den var, så ville jeg skyde på, at den er i Tomato Temple måske. For den har været både i Flush og Burger, men jeg ved det ikke. Jeg finder ud af det, og så lad os bare komme i gang. Jeg undersøgte lige, og det er gættet forkert. Den er egentlig Clock Tower i Salty. Jeg tror, det er klokket af. Nå, jeg fik Salty i stedet. Jeg gik ikke lige ordentligt efter præcis, hvor det var. Jeg så bare, der var en markering i Salty. Men det, vi skal først, tænker jeg, vi skal jo næsten lande i Squiddy, og så køre derover, og så lige finde sådan en kobo mere. Jeg har ingen idé, hvor de er derover, men det finder vi nok ud af. Så er det, jeg tænker. Altså, der er en vej til Pleasant. Men biler, de er... Der er et eller andet med dem i dag. Jeg ved ikke, hvad det er, så jeg tænker da lidt... At kan man ikke bare tage den over vandet? Lad være. Jeg er lige i gang med noget. Kan du se det? Hvor rammer han så godt igennem bil? Jeg har stået og lade være med det. Altså, really? Ah, okay. Men han keder sig. Men den er selvfølgelig godt damage for 50 meter sikkert også. Nok derfor. Ioguards. Okay, lækkert. Drifter vi lige her. Der er lige herinde og kigger på det. Jeg skal bare lige hen en kobo. Og der. Okay, den talte så kun for én af den her. Okay, vi skal lige have den næste. Og kom, må lige fejre den der, når vi lige har fået kobo-børen. Kobo! Der er ikke nogen kobo herinde, eller hvad? Ja, der var en kobo. Let's go. Jeg går ud fra, at det er en af de fleste køkkener. Men jeg ved ikke. Okay. Så er jeg måske død nu her, ikke? Jeg skal måske løbe tilbage efter en bil herovre. Please, at de ikke lige låst begge to, ellers er jeg sådan fugt. Det er de ikke. Lidt sko. Der er også en Lambo. Det er nok bedre. Jo, det er herinde sted. Det er bare, hvor højt op den er. Den er højere op. Nej, det er ikke derop. Åh, yeet. Let's go. Så mangler jeg et skjold. Oh my god. Nå. Au! Smadret! Okay, fair nok. Nogle af ham der, som faktisk er ret god til edit og sådan nogle ting. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke spiller arena i stedet for. Altså det vil jeg, hvis jeg er rigtig god, så vil jeg da spille arena, for er det ikke sjovere så? Det er måske bare mig, der tænker det. Stadig den der har jeg fået 0, okay. Vi skal høste frugt eller vegetables. Og så skal vi aflevere en... køretøj, lazy eller caddy. Hvorhen kan jeg lige... Hvis jeg kan høste herop, der kan høste en del, men så kan jeg ikke lige komme herned og gøre noget. Tænker jeg. Vi tager op, så må vi kunne køre ned mod Lazy, tænker jeg. Jeg kan i hvert fald høste, der er en masse grøntsager. Hvordan kan man ellers høste hende? Der er selvfølgelig nogle haver. Det er der egentlig også i retail. Fuck. Jeg tænker over det, om vi bag doghouse eller ikke dog. Der er et eller andet hus, hvor der er nogle, der hedder kål. Det er rigtigt. Det var blevet bedre. Der er høstes. Det var da mærkeligt antal. Vi er på vejen igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen. Ud og se... Pis, der er luftfjul. Der er en sanktion herop. Ud og se på, hvordan landet ligger hen. Mig og så min kæf. Jeg har faktisk spændt mig alene. Nej, ikke nu. Jeg har midt i noget, min ven. Det kan være, det vil... Han ligger ikke så meget gerne med min companion, ham der. Er nu værd.
Ja, så leverer jeg. På vejen igen. Okay, vi skal gå ind til gasstationen. Ja. Tankstationen, som det hedder på dansk jo. Sådan det er, okay. Super. Kunne vi upgrade lidt måske? Hvis jeg kunne... Jeg vil ikke have... Jeg vil ikke have den pistol der. Og der er en der også. Åh oh, nej. Og der er også en der. Åh oh, nej. Lot of damage. Lot of damage. Emil best. More like Emil not so best. Jeg skulle måske bare tage en medkit i stedet for noget, jeg tænker over det. Men han tænker nok, at jeg er maniac. Og det er jeg også. Men jeg er maniac, det er ikke noget, jeg fik upgradet, fordi... Jeg ikke er klogere. Kom igen. Jeg er stadig en sniper, og det er lidt irriterende, når jeg skal gøre damage fra 50 meter. Fordi, jo, så skyder man lidt med en AR, så rammer man 20 eller 30, og så bygger din væg, og så er det sådan lidt... Ja, så er det lige meget. Og hvis der er noget, der er i airdrop, så er det snipers. Eller P90s. Nå. Ja, dem havde jeg faktisk lige glemt. Lykkeligt glemt, at de var en ting. Åh, der var P90'en. Nå, men vi må klare os uden så. Ja, her kunne man også have høstet, men det er så nok endnu længere væk, så det er nok lige meget. Og endnu en AK. Du hader at se det. Oh, jeg ramte en, der sidder i en bil, what? Det plejer jeg at gøre. Det er lidt glad for, faktisk. Det er da meget fint, at jeg lige har sat den der. Kan se. Ja, jeg spænger mig bare med ham. Jeg kan match. Ja, der var det fuck. Jeg synes, det var en nakke. Altså, hvorfor er det ikke en af nakker, der sådan rigtig havde nogen match? Både dem over i Lazy, og så ham der også. Jeg synes ikke, de havde særlig mange. Det kan også godt være, at jeg ikke fik dem samlet op, men... Og nok ikke. Nej, jeg skal ikke reporte dem. Jeg synes til gengæld, at det var sådan lidt, og det synes jeg, det var hele det her game, at lige når jeg fightede en, så var der en anden, der ville pushe mig. Fordi han kommer third party. Og det er også fair nok, det er en ting, men jeg gad godt, at man blev rewardet lidt mere, ligesom man gør i arena, men man lige får i hvert fald noget skjold. Eller bare ja, 50 HP skjold, hvad det er. Og så de der ekstra match. Jeg synes måske 50 er værd, det er lidt mange måske. I hvert fald op spawn, hvis man sådan hurtigt får et kill. Men man kan godt i hvert fald lige få sådan 20-30 af værd, synes jeg. Uden det vil gøre noget den store. Men det er bare mig. Jeg synes third party, det er lidt strong nogle gange. Så skal vi køre fra pladsen til Lazy. Og så skal vi øne... Ars, jeg har ikke nogen... Jeg skal opgøre det eller andet, for jeg kan ikke tjene 150. Så går ud fra næste stage, det er bare higher end character eller hvad. Selvom det koster faktisk kun 100, ikke 150. Men fair nok. Jamen, vi skal til pladsen så. Ja, der er også en, der allerede sætter sig i en bil, kan jeg høre. Oh, okay, det er ikke en dårlig første keys, kan man sige. Oh, fuck. Ah, fuck, du havde set. Okay, nej, der. Nej, jeg troede, han pushede mig, så han sidder og gemmer sig væk gyngerne, og så ser jeg ham ikke. Oh my god. Nå, okay. Når det er en ære, jeg står i motor med. Ah. Ja, det er pimmeren AI. Jeg kan også kende skinner nu, men det er bare, han løb sådan imod mig. Jeg troede, det egentlig var min ven, så det var en AI. I Chevy. Nej, hvad? Okay. Håber ikke, og så den her også. Og der er ikke nogen key. Det er det samme game, det her. Vi er læset nu. Nej, okay, det er ikke helt samme game. Det er fandme tæt på. What? Det bør... Lige så det ikke kan få lov til at... Fuck, ikke kant. Don't be a cunt. Be friendly. Ja, yeah, det er så mange nej. Super. Fuck, de er nogen kants.
Tredje gang løbens gang. Den her gang får nok en guldskær, man altså. Jeg vidste godt, det der ville ske jo. Altså... Okay, jeg kan ikke regne med, at du er en næse, jeg regner med, at du pusher mig med en shotgun eller et eller andet. Og skjold. Men... Slik, jeg kunne også bare have kørt, men det plejer bare at være sådan, at det tæller ikke, hvis man hopper ud af bilen. Og det ville jeg være nødt til for at skulle gasse op, hvis jeg ventede. Det kan også godt være, fordi det kommer ikke den der tæller, som det gjorde før. Det kan godt være, at, det, at den bare har registreret, at man tager den i pladsen. Og så kan man godt hoppe 18. Fylde den op, I guess. En lame. Men... jeg kan ikke markere den, men... Jeg kan ikke se for min arm. Jeg har store arme. Jeg kan ikke se den. Jeg får en elendig landing nu, for jeg prøver at markere den her lama. Sådan! Bedste landing nogensinde. Hele søvren er landet i pladsen allerede. Der er en, der lander der. Er det sådan på den keeper, så sådan der er en skar igen. Der er ikke nogen kist. Så er det, jeg ikke lige ved, hvad vi gør. Ikke jagt mig. Jeg har ikke noget våben. Godt. Ja, ja, god dreng. We are go. Jeg håber ved, at man kan hoppe ud, fordi jeg har ikke noget våben. Så jeg er nødt til, at det skal lute et eller andet sted. Jeg prøver at køre forbi ham, og så må vi se, om han også er en good guy. Det tror jeg ikke, han er, men altså... Vi prøver der. Nej, selvfølgelig ikke. Men... Ja. Vi kører videre. Lazy, der er fandme langt. Det må jo rigeligt, så jeg kommer tilbage. Sæt mig ind. Tak. Og vi er going igen. Please! At det er fint, det her. Hvis det ikke er, så er det lidt trist, at man skal have en med fuld tank. Nej, lad være. Don't! Jeg er kommet så langt! Hvis du vidste! Ej, jeg hader dig. Jeg hader dig inderligt. Men kan du se, jeg er i gang med noget? Ej, jeg hader folk. Jeg er lige så godt i Team Rumble nu, bare fordi folk er nogle fucking bitches. Oh my god. Hvor kommer du der? Fjerde gang lykkesgang. Ej, det bliver godt. Det kan jeg mærke. Og så langt. Og chancen får man ikke møde et eller andet fuckhoved på vejen. Det er jo bare... Altså, det sker jo ikke. Jeg kan stadig ikke... Jeg er kun 10, ja, der er mere guld end 10 her, ikke? Jeg kan få 10 guld. Ja, det er dårligt. Jeg håber, I hygger jer, fordi jeg hygger mig altså virkelig meget. Det er mega sjovt at klare challenge. Det kan jeg godt forklare. Jeg fortæller jer, altså... Jeg har langt siden, jeg har haft så godt her. Det er... Huha! Altså, kan jeg dø nogle flere gange? Det vil bare være lækkert. Det kan jeg godt mærke. Det kunne jeg godt ringe til. Is... Er okay med fuel. 60. De satte sig. Elif! Nu er jeg derude, jeg tager en del pitstops, fordi jeg... Hvis det ikke virker, så er det noget lort og noget scam, og så... Ja. Please, virk! Ja, tak! Jeg er ikke død. Det kan ikke lide. Nu kommer den næste... Lige før. Åh, han er lidt hundre. Se, igen, så kommer der en mere, lige når jeg er fandme fight. Og så... Åh, jeg hader det her spil. Hvis jeg bare har fået bare lige 50 liv der, så er jeg måde på en mini. Jeg kom til at smide flop over en fejl, du mener, jeg skulle have spist den. Og så vinder hun, fordi hun kommer til... Åh, jeg hader det. Men jeg klarer min challenge, så jeg guess, det er altid noget. Jeg mangler kun den der, jeg mangler 9. Det er jo lige at... Jo, nå, det er fordi jeg ikke fik fuld... Jeg har sikkert fuld nu, så jeg skal lande og bruge... Jamen det er flot, du nakker i med 30 UB, det må jeg sige. Jeg tror jeg skal... Hvad hedder det? Hvor dygtig hende der. Jeg tror jeg skal... købe noget. Det er derfor jeg ender på 141, for jeg er ret sikker på, at jeg kunne ikke have fået 150. Altså, hvis du tænker på, hvor meget hun gerne vil show off hende der, så gør hun det godt nok dårligt. Jeg skal lande på en eller anden karakter, I guess, og købe noget. Så det kunne være en af de der mythic våben. Men et problem er, at jeg kan ikke huske på, at de er nye, de er. Jeg ved, at... Jeg skal så lige ikke have... Jeg ved, hvem har stormsniperen? Det er Maeve, det er rigtigt. Det er Maeve. Men den skal jeg så heller ikke have alligevel. Gimme.
Thank you very much. Jeg kan godt lide, at man faktisk får skudt med til dem nu. Det er dejligt, hvad hun er ved sprung i luften nu, for det er altså... Ej her. Hun er fuld skørt. Okay. Den sniper vil jeg ikke spille med alligevel. Jeg synes, det har sgu ramt båden nogle af de gange der, men det gør jeg ikke. Ja. Men så... Nej, jeg finder ikke... Jeg mangler ikke 4 guld. Det er fucking løgn, hvis jeg mangler 4 guld. Fordi jeg kun, der var kun én kiste derovre. Wait, jeg fik ikke engang. Hvorfor fik jeg ikke guld i den? Får man ikke guld i kister? Så gør man fra sofaer, ved du? Hvor kan jeg lige den her nak 2 sofaer? Har noget guld der? En sofa? Er der ikke mere sofaer? Det synes jeg, der er træls. Hvor er en sofa herinde? Der er en seng. Der er noget i. Det er der ikke. I need a sofa! Hænder en sofa herinde. Sofa! Sofa! Seng! Seng! Giv mig! Nej! Spillet hader mig. Giv mig guld. Ja da! Ved du hvad, den pistol er bedre. Det gør den ikke. Så det gjorde jeg så bare ikke. Jeg mangler et guld. Hvorfor mangler jeg et guld? En sofa, der er der 8 i. Var det... Er der ikke noget kister? Det er den... Hvornår er der ikke guld i kister? Det kan også være, der var guld, jeg ikke samlede op, fordi jeg er en fucking idiot, men altså... Ej, det er træls det her. Så er det fedt at lande et sted, hvor der ikke er nogen sofaer. Jeg vil ikke lige være i gang i. Det er jo faktisk... Det er samme fucking dumt, det er gang i. Jeg rammer ingenting, men det er fint. Jeg har det godt, bare rolig. Jeg har det rigtig godt. Wait! Jeg klarede... Der var... Nå, det er fedt kill. Åh ja. Det giver guld. Kæft, jeg er god, mand. Altså, det er jo helt vildt. Så skal jeg besøge to restaurantkøkkener. Sådan, det var en. Hvad skulle jeg så? Hvorfor skulle jeg så sammen guld for? Har en karakter, hvis jeg ikke skal bruge guldet alligevel? Det er bare sådan, at jeg kan gøre det, hvis jeg lige får lyst. Den, igen, det var for meget guld, for det koster 100. Det går, det var en Razor and Shockwave. Og det var nok. Kæft, jeg er god. Så fighter vi og dør. Det er super god ses, synes jeg. Det blev ikke meget bedre. Det er lækkert. Tak fordi I ser med. Kæft, jeg... Ej, det er fonden, det smager godt. Ej, det er lige mig. Jeg er også en idiot. Jeg er bare et overstået. Jeg kan godt mærke, jeg magtede ikke spille med. Jeg skulle bare ind og håbe om der. Så må jeg dø, og det gjorde jeg. Men vi forklarede alt, trods igen 0 det der. Det her. Fordi jeg kan ikke finde ud af ramme på afstand. Og jeg fandt først kun en sniper et game. Og så døde med den anden der. Ja, jeg tror, jeg skal lige falde til ro, så har det godt igen. Så går jeg ind spille noget Pixelmon, finder en shiny, bliver glad. Det er godt. Men tak fordi I så med på den her video. Hvis du kunne lide den, trods jeg spiller som en fucking hat. Dolf, jeg er en. Nej, undskyld. Så meget gerne like og abonner på kanalen, hvis du kan stå pris på. Og så må han have en god dag. Hej.